spacerer i et bestemt kvarter, der møder jeg en hest. Jeg løber ved siden af min ven hesten i mørket. Jeg hærer mig fast i dens manke, for at kunne følge med. Jeg kan knap se noget, men jeg kan høre, at der er ligesom hundreder og hovslag omkring os i mørket. Hvor er vi på vej hen? Spørger min ven hesten. Er vi på vej til frygtens slot? Frygten er vores værtinde i aften til festen. Mig sit sprog. Og på den måde så tilbragte vi mange, mange, mange gode stunder sammen. Den 1. maj 1934, så fortæller min mor mig, at der næste dag skal laves et stort bal til ære for mig, sådan så jeg kan blive præsenteret for de fine familier i vores omgangskreds. Hvad er det her for noget? Knap havde den der person, den der skulle forestille at være dig, kommet til ballet, og vi havde sat os til bord, og alt var så fint, så den der person, der skulle forestille sig at være dig, jeg springer op, midt op på bordet, og råber, så I synes, jeg lugter, hva? Og I tror, jeg spiser kager, det gør jeg ikke. Og så den der person, der skulle forestille at være dig, river sit eget ansigt af og begynder at spise sit eget ansigt. Sammen med Max, så tog jeg til Paris, og her blev vi en del af den surrealistiske bevægelse omkring André Breton. Jeg skal lige huske at sige, at jeg var altså surrealist lang tid før jeg mødte den surrealistiske bevægelse. Jeg vil også gerne understrege, at jeg ikke havde tid til at være nogens muse. Jeg havde alt for travlt med at gøre oprør mod min familie og lære mig at blive kunstner. Jeg er en gammel kvinde, som har levet længe, og jeg har forandret mig. Hvis mit liv er noget værd, så er jeg, hvad der er kommet ud af tiden. Derfor vil jeg ikke genskabe det fortidige billede. Jeg vil ikke være fastfrosset i en ungdom, som ikke længere eksisterer. Jeg accepterer den nuværende ærværdige affældighed. Hvad jeg har at sige nu er så klart fremlagt som muligt. At se tværs igennem uhyret. Nu begynder mine kramper. Er det det, I vil have? Ved I nu, hvad den store epileptiske lidelse er? Har I observeret nok? Da Don Luis kommer ind for at se til mig, så siger jeg til ham, at jeg er det svageste væsen, kadaver i hele verden. Jeg vil opfylde alle ønsker lige meget, hvad han finder på. Jeg er parat til at slikke hans sko. Jeg tror, det er den første nat. Den første nat, inden jeg fik min første kardiosolindsprøve. At jeg har denne vision. Jeg står på en lille bakke i nærheden af en skov, som ligner Bois de Boulogne. Der står to store heste lige ved siden af mig. Jeg venter utålmodigt på, at de skal galopere ned ad bakken og springe hen over det hegn, som er dernede for enden af bakken. Og så galopere de afsted ned ad bakken. Men så forsvinder de to heste, og der er pludselig en lille hvid hest. Men den ruller på ryggen ned ad bakken, og så ligger den dernede på ryggen. Døende. Jeg er
den lille hvide hest. Og så der er en fuldstændig nøje, så går jeg ud i haven, på vej ned mod dernede. Jeg kommer forbi et sted, hvor der gror nogle store sim i gamle granat. Det kalder jeg for Afrika. Og så samler jeg. Jeg samler grene og blade, og jeg dækker min nøgne krop med grene og blade. Jeg har ventet længe på dig. Du tog lang tid om at komme. Hvem er os? Er jeg? Ja, det vil du gerne vide. Kom nærmere. Op! Og så lander jeg nede i suppen og har i et øjeblik stivnet sammen med mine lidelsesfælder. To løg og et gulerod. Og så forsvinder jeg ned i suppen. Og så er jeg pludselig uden for gryden. Og jeg står og rører suppen, og jeg ser mine egne fødder dernede. Jeg putter lidt salt og lidt peber i, og så koger jeg mig selv, og så spiser jeg suppen. Ja, det er jo ikke en bouillabaisse, men det er en god, frisk suppe, dejlig på en kold dag som i dag, og jeg kan mærke, at jeg har spist, jeg føler mig så besynderligt forfrisket. Men jeg tænker stadig på, hvem er jeg endnu? Jeg husker, at der er et obsidiansten et eller andet sted herovre ved flagermus og redden, og ganske rigtigt. Polerer den lidt, den sorte obsidiansten, og så ser jeg et ansigt, det er Albedissens ansigt. Når hun forsvinder, så kommer bidronningens ansigt med sine lange følehorn, hun blinker til mig. Og så er det mit ansigt. Jeg ser bare ligesom forfrisket ud. Og så forsvinder mit ansigt, og der er ligesom tre ansigter på en gang, et stort, et rødt og et hvidt. Jeg lavede teaterstykker, jeg lavede scenografier. Jeg var også en del af den mexicanske kvindebevægelse. Og jeg må sige, at jeg fik god anerkendelse i Mexico for min kunst. Ja, der var dage, der var perioder, hvor jeg ikke kunne andet end at ligge i min seng og stige ud i luften og ryge cigaretter. Men jeg vendte altid tilbage til min kunst. Jeg vendte altid tilbage til at skabe.